Thomas' høje ven. På øen Sotor er der mange dejlige steder, man kan besøge. I dag var det en ganske særlig dag. Der skulle nemlig åbne en dyrepark på Sotor. Der var store åbne græsområder, hvor dyrene kunne bo. Alle lokomotiverne var meget spændte. Breaking news. Vi har fået tilsendt et meget bedre klip af John Gade, hvor han siger, at det giver vinderne til YouTube 2018. Nu skal vi så se alt, hvad denne John Gade, han, den såkaldte John Gade, han siger. Så lad os lige få se. Som I nok allerede har set på thumbnail-billedet, så kender jeg vinderne af Guldtuben 2018. Og jeg har en kuvert her, godt nok ikke med vinderne, det er bare et fødselskort, som jeg fik her den anden dag, fordi jeg havde fødselsdag. Men jeg har vinderne herinde til gengæld. Det var så, hvad den såkaldte Johnny Gade, han sagde. Vi beklager, at vi afbrød udsendelsen med Breaking News. Så vi beklager. Tak fordi I gad at se Breaking News. Og fortsat god aften.